Jeg står op om morgenen og går hen på mit job. Jeg laver noget, og jeg får min løn, men det jeg laver er mere værd end det jeg får. Hvordan skulle nogle mennesker ellers blive rige uden at lave noget? Nogle er mere værd end det de får, og andre bruger mere end de er værd. Penge alene skaber ingen værdier. Penge skaber penge, papir. Jeg står op om morgenen og går hen på mit job. Jeg laver noget, og jeg får min løn, men det jeg laver er mere værd end det jeg får. Hvordan skulle nogle mennesker ellers blive rige uden at lave noget?